Undskyld, jeg kommer for sent. Ivan Fjeldsted, men Ivan er helt fint. Så snupper jeg din taske. Ja. Det. Så står der her, at du er nynazist. Jamen, er du virkelig det? Godmorgen. Hvad er du der ond? Hvad? Tror du, den er anklæder? Fordi der findes ikke onde mennesker. Det tror vi ikke på. Du er Adam, hvad kunne dit mod være? Jeg skal knække ham. En provokerende idiot. Og alle hans godhedspis. Men det vil sige, man kunne slå ham helt ihjel, hvis man fik ham til at indse tingene? Ja, teoretisk. Min søn er spasser. Min kone tog sit eget liv. Din mor døde, der blev født. Og din far voldtog dig og din søster. Prøv at gøre os til grin, eller hvad? Hvorfor siger du det? Du render rundt og taler om æblegrød. Du kravler i træer med en nære. Er du blevet idiot, eller hvad? Så. Hvad fanden laver du? Jeg fik stress. Skyd den kat. Nej. Og nu må vi altså stoppe med at gå og anklage en anden for i verdens ting, Gunnar.